rejse ud af ensomheden. I folkeskolen sad jeg altid alene i frikvartererne. Når de andre lå på gangen, var udenfor, eller hvad de nu ellers lavede, sad jeg der i mørket alene med min computer. Jeg var altid den, der blev valgt til sidst. I idræt, i pauserne, til alt. Det var lige meget, om jeg var god eller dårlig. Jeg stod bare der og ventede. Og jeg tager Frederik. Som flere andre ensomme folkeskoleelever valgte jeg at tage på efterskole i 9. og 10. klasse. Det viste sig at være stedet med hjerterum, tøsehygge, og så var det platformen for udvikling af individuelle identiteter. Det var her, jeg blev mig selv. Hvem er du? Jeg synes ikke, jeg har set dig her. Første år var du måske mere bare med en, eller var du en stille pige, der du var måske mere forsigtig. Når jeg går igennem porten af hjerter, blomstrer minderne i mit sind. Ja, tak. Tak. Hvor dårligt billede. Hvordan var jeg andet år? Du var altid spraglende og turde og rejste og sige ting i spisesalen og var meget mere synlig og udadvendt og var ikke bange for at fortælle om dig selv. Når jeg sidder på den gamle gule gang, er minderne malet hvide. Mine lyse, varme minder er guld værd. Alle vores skrin, alle vores fællessange, vores fælles oplevelser. Det var det, der gav mig styrken og modet til at springe ud af min skal og ud af ensomheden.